smaragdgrøn ø, badet i det azurblå ocean. Sri Lanka, hvor spændende eventyr møder fredfyldt ro. Mærk det bløde sand under dine fødder. Indånd de rige aromaer af unikke krydderier, der fylder luften. Et sted, hvor ældgamle traditioner smelter sammen med moderne liv. Find din fred, langt væk fra hverdagens travlhed. Hør historiens hvisken i stilheden af skjulte perler. Gå dine egne veje, udforsk det ukendte. Rør ved Sri Lankas sjæl og oplev et paradis som ingen andre. Mod syd, et landskab af rå skønhed, usangoder. Legenden fortæller, at kong Ravana kørte sin stridsvogn her, og sporene fra de mytiske hjul pryder stadig klipperne. Et sted, hvor historie og legende flettes sammen. Røde klipper og klitter, formet af vinden som et landskab fra et eventyr. Bølgerne slår mod kysten i en evig dans mellem hav og land. Find ro i stilheden. Mod øst, Arugam Bay, østkystens muse, kendt for sin uberørte skønhed og krystalklare vand. Et paradis for surfere, Arugam Bay tiltrækker med sine store bølger og afslappede atmosfære. Palmerne svejer i vinden, et symbol på afslapning i et tropisk paradis. Men solen går ned, kaster fiskerne deres net ud og skaber et billede værdigt, et maleri. Her går tiden langsommere. Livet leves i bølgernes rytme. Surf eller slap af i solen. På disse strande vælger du dit eget eventyr. I hjertet af Sri Lanka blomstrer det vilde dyreliv. Træd ind i leopardernes rige i Yala Nationalpark. Lad dig betage af disse majestætiske skabninger, mens de bevæger sig gennem deres territorium, skjult mellem det tætte løv. Elefanter græsser på de vidstrakte sletter, deres kald giver genlyd i skoven. Yala Nationalpark, en sand juvel af vildmark. Længere mod nord, et møde med savannens konger i Udawalawe Nationalpark. Se flokke af elefanter, der så samles ved vandhullerne, et syn, der tager pusten fra en. Vandbøfler køler sig ned i mudderet, krokodiler soler sig på bredden. Fuglesang fylder luften, en symfoni af liv i sin smukkeste form. Sri Lankas nationalparker, en port til en verden af uberørt natur. Skjult i junglens hjerte står ældgamle templer som tavse vidner om tidens gang. Hver sten visker historier fra fortiden. Mulkirigala Raja Mahavihara-templet, majestætisk placeret på toppen af en klippe, byder på en betagende panoramaudsigt. Mærk historiens vingesus, mens dit blik vandrer over den frodige skov. Legesyge aber, der svinger sig fra træ til træ, minder os om glæden ved de simple ting. Deres energi bringer liv til den fredfyldte atmosfære. Inde i templets grotter skildrer farverige fresker Buddhas liv. Hvert penselstrøg vækker øjeblikke af oplysning og visdom til live og indbyder til kontemplation. Luften er fyldt med fred, der beroliger sjælen. Det er netop denne harmoni, der bringer os tættere på stedets spirituelle energi. Dybt inde i junglen ligger den mystiske Ritigala. Isoleret fra den moderne verdens travlhed, emmer denne ældgamle lokalitet af mystik og tiltrækker eventyrlystne sjæle på jagt efter det usædvanlige. Ruinerne af ældgamle klostre titter frem gennem den tætte vegetation og afslører spor af munke, der søgte oplysning. Legender fortæller om eremitter og mytiske væsener, der boede her. Historier, der er gået fra generation til generation, beriger Ritigalas mystik. I Ritigala bærer vinden historier fra fortiden. Lyt til den, og den vil føre dig til visdommen, der er hugget ind i disse sten. Lad os begive os ud på en rejse for sanserne, der vil vække dine smagsløg. Det sri lankanske køkken, rigt på smag og farver, er en fusion af forskellige kulturer og påvirkninger. Fra kyst til bjerg. Hver region er stolt af sin kulinariske arv. Besøg det livlige marked i Gale, en sand fest for øjne og gane. Handlende tilbyder stolt af friske råvarer. Luften er fyldt med summen og de forførende aromaer af lokale specialiteter. Kurve fyldt med eksotiske frugter, en eksplosion af farver, fra den gule mango og papaya til den mørklila mangostand. Et sandt paradis for øjnene. Duften af kanel, kardemomme og nelliker kildrer din lugtesans og varsler en sand smagsoplevelse. Det er netop disse krydderier, der giver det sri lankanske køkken sin unikke karakter. Prøv kodu roti, en populær streetfood-ret, tilberedt af hakket rotibrød, stegt med grøntsager, kød eller ost. Selve lyden af spatlen, der rammer den varme plade, vil vække din appetit. Et besøg i Sri Lanka er ikke fuldendt uden den traditionelle ret, ris og curry. En kombination af varm hvid ris, linser og aromatiske curryretter. En perfekt harmoni af smag. Nyd fiskecurry, kyllingcurry eller grøntsagscurry, tilberedt i cremet kokosmælk med aromatiske krydderier. Kokosmælkens sødme komplementerer krydderiernes krydrede noter perfekt og skaber en sand smagssymfoni.
Opsøg de små lokale restauranter, hvor retterne tilberedes efter traditionelle opskrifter, der er gået i arv fra generation til generation. Oplev den ægte sjæl af Sri Lanka, hvor mad ikke bare er mad, men en fejring af livet og fællesskabet. Fordyb dig i øens livlige rytme. For at opleve den sande sjæl af Sri Lanka, skal du fordybe dig i lokalbefolkningens hverdag. Hop ind i en tuk-tuk, det mest populære transportmiddel i Sri Lanka. Mærk vinden i håret, mens du kører gennem de livlige gader og maleriske landskaber. Snak med de lokale. Deres varme og gæstfrihed vil gøre din rejse endnu mere uforglemmelig. Prøv at lære et par basale sætninger på singalesisk. Enkle hilsner som Ayubowan, må du leve længe, eller Istuti tak, vil åbne døre til lokalbefolkningens hjerter og skabe ægte forbindelser. Grib chancen for at lytte til de lokales historier, deres fortællinger og skikke vil være et varigt minde. Rejs med respekt og omtanke. Mens du udforsker det paradis, så hjælp os med at bevare det skønhed. Vælg miljøvenlig indkvartering og støt bæredygtig turisme, der gavner lokalsamfundet. I Ella finder du charmerende gæstehuse, omgivet af frodige teplantager og grønne bakker. Vågn op til fuglesang og en betagende udsigt over naturen. En perfekt start på dagen. Medbring din egen genanvendelige vandflaske og minimer brugen af engangsplastik for at passe på miljøet. Støt lokale håndværkere og virksomheder ved at købe souvenirs og håndlavede varer. Efterlad kun dine fodspor og tag kun minder med hjem. Oplev dit eget paradis i Sri Lanka. En ø af under, fra skjulte strande til livlige markeder, fra ældgamle templer til et rigt dyreliv. Sri Lanka er en juvel, der venter på at blive opdaget. Rejs med et åbent sind og vær klar til at blive betaget. Lad dig fortrylle af Sri Lankas magi. Et særligt sted venter på dig. Et sted, der for altid vil have en plads i dit hjerte. Mens vores rejse nærmer sig sin afslutning, lad os stoppe op et øjeblik og lytte til historiens ekko. I Sri Lanka er ældgamle legender hugget ind i sten, og hvert vindpust bærer visken fra forgangne tider. Gå gennem Anuradhapuras ruiner og lad dig betage af de majestætiske stupaer, der har modstået tidens tand. Bestig Sigiriya, klippefæstningen, et mesterværk af ældgammel arkitektur, og nyd de smukke fresker og de unikke hængende haver. Her er fortiden ikke en lukket bog, men en levende kraft, der former nutiden. Mærk spiritualiteten i Kandy, den hellige by, der opbevarer Buddhas tand, og oplev de traditionelle ritualer, der er gået i arv fra generation til generation. Hvert skridt, hver historie du hører, bringer dig tættere på Sri Lankas rige historie. Når du forlader det gæstfrie Sri Lanka, så tag de lektioner og historier med dig, der har formet det. Lad historiens ekko være din guide, og lad Sri Lankas skønhed og sjæl forblive i dine minder for evigt. Slut! Hvis du kunne lide videoen, så giv den et like og abonner på kanalen.